Jeg vil gerne se på en hammer. Ja, skulle det være nogen speciel type? En god, tung hammer. En god, tung hammer, ja. Ja, så tror jeg, det skal være denne her. Der er et godt slag i den, og den er godt afbalanceret. Men selvfølgelig, hvis de hellere vil have en, der også kan bruges til at trække søm ud med, så har vi... Nej tak, det tror jeg ikke, jeg får brug for. Hvor meget koster den? Den koster 15 kroner. Det er en god hammer. Vi sælger mange af den slags. Hvad koster den her? Ja, det er en speciel hammer. Den er noget dyrere. Den koster 27,5. Men det er altså også en dejlig hammer. Med et pragtfuldt slag.